Så går der noget ned nu. Hold julen op! Hold da kæft. Se det, du! Nu kan du køre dig i Audi næsten. Det er sgu da tæt på. Det er godt mønner. Jeg synes, jeg holder det. Byg lige den, der var her. Dennis! Kom bare! Ikke altid der til nogen. I kunne heller ikke give 8. Kom nu! Det er ikke trækket op af det. Det er virkelig for at slå. Det ser ud for afhængig. Nu er der en næste, så er der over. Du er lidt ulækker, du. Jo, det er jo de. Det er da han var hjemme og var pængevis. Hvis du sætter den i lav, hvis du sætter den lav bakke i, så laver hun ikke altid med snæve med. Kan lige komme ind til hende om lidt? Ja, jeg kommer. Så blev der ude og rette bakke. Det gør der. Jeg kan til det krise nu. Han tabte lige trykket. Så vi kan vælge godt, gør det ikke? Der er pause. Der er rydepause. Jeg tror, du skal bruge nogle penge på dieselolie, når du er hjemme. Okay. Så er lige noget på helt ned, hvor du så skyder lige her derinde. Ja, så. Det er den nøgle til kaffevognen. Til en skulle gå med hunden. Der er I, eller? Nå. Tak. Det tager jo trykket. Hvorfor går I stå, når du rammer der?